Jo, hvad så guys, men jeg er velkommen til den her video. Ligner en, der lige stod, vi gør. Det er ikke. Jeg har været i København i dag, fordi jeg var i radioen i dag, og det er måske så på et andet tidspunkt, når I ser den her video, det ved jeg ikke. Lav den ordentlige, ordentlige, det bliver den. Lav en årlig recap på Guldtuben 2018, for jeg lavede en sidste år, og den tog folk godt imod. Og der fik jeg også lige snakket om, hvad jeg synes, og hvad der var galt, og hvad der var godt, og alt det der. Så, lad os tage en recap af, hvad der skete i år, og hvad der var nice. Der er nogen, der har lavet en video, hvor de synes, at Guldtuben havde været lort. Fedt. Har de kunne sige, at der var lort? Nej. Kunne de sige, at folk de så grimme ud? Ja. Så, det vi kører den her video af, det er lidt mere på nogle facts, som der faktisk var gode, og faktisk nogle ting, som var dårlige. Jeg vil faktisk sige, at det kørte rimelig smertefrit i år, udover der var selvfølgelig en brandevakuering, men det er jo rigtig noget, vi kunne gøre så meget ved. I hvert fald, jeg skal have nogle ting ned her, som jeg gerne lige vil nævne i den video her. Nogle gode ting, nogle dårlige ting. Og hvis der som altid ud med det dårlige, det er ikke hele showet, jeg kommer til at recap. Men nogle ting, som jeg synes, der lige skal pointes ud, og ligesom der lige skal... You know the drill. Brisse og en, der hedder Rasmus, tror jeg, er en eller anden landsholdsspiller. Brisse er en stor DJ eller sådan noget der. Og så ham der Rasmus, landsholdsspilleren, spillede imod Rasmus Brohave, som ikke er landsholdsspiller. I hvert fald, det var fint nok indslag. Rasmus kunne ikke spille fodbold, det kunne ham der den anden godt. Men af en eller anden grund, så ham der den anden Rasmus der, han fuldstændig hensynsløst sparker bolden, baglæns saksespark ud i hallen med... sygt højt fart, og jeg ved altså ikke, guys, mere, men det kan godt være, at de tænker, at en bold, der bare sådan røvet, whatever, det er en eller andet, det er ikke særlig slemt, men jeg tror, at sådan en bold, der den kan sagtens komme med 50-100 km i timen, og selvom, at det ligesom kun er en, altså en fodbold, så kan det altså stadig godt gøre nas, hvis den rammer en lille 8-9 år i hovedet. Hvis jeg får sådan en i hovedet, så vil det nok gøre nas, men selvfølgelig, folk, der er i arenaen, folk, der er sammen med deres forældre, de er altså ikke specielt store, nogen af dem, der er der. Og jeg hørte altså, at den ramte en lille pige i hovedet, og der er faktisk en, jeg ved ikke, om det er moren eller det der. Men der er i hvert fald en eller anden, der stod lige sådan en pigen, som der er beskrevet oplevelsen. Pigen her nærmest er blackoutet, og det synes jeg godt nok, at det er rimelig hardcore shit. Jeg har så fået at vide og læst mig frem til, at, eller i hvert fald lige set nogen skrive på Twitter, at der skulle være rygter om, at det var ham, der... landshold-duden, der er der freestylet, og simpelthen ikke har tænkt sig om, og bare ligesom losset den væk. Og jeg ved ikke, hvad fanden der er galt over den i hovedet på sådan en person, der bare vælger at fyre en bold midt ud i en hal fyldt med mennesker, hvor den selvfølgelig rammer en eller anden i hovedet. Jeg ved ikke, hvad der går op i hovedet på sådan en person, men jeg synes godt nok, det er helt sindssygt, og det er virkelig nøjende det her, ikke? Men man kan høre på streamen en eller anden, der skriger, og jeg står der selv og er sådan... Hvor fanden røg bolden hen? For jeg stod nede i det der nomineringsområde, der jeg var lidt forvirret over, hvor fanden bolden røg hen. Og hvis I hører på klippet her... Okay, jeg tror, vi stopper her. Hold op, nej, oj. Der var fodbold! Hold nu op! Så kan jeg så høre, der er en eller anden, der skriger. Det er i hvert fald sådan, som jeg hørte. Det er altså lidt, det får mig lidt kuldegysning af, for man ved ikke, hvem der skriger, men ved ikke, hvorfor de skriger. Det er sådan lidt... Fuck nøje, hvad der skete noget alvorligt eller sådan noget der, fordi altså, jeg tror sagtens sådan en bold der kommer med så høj hastighed, den kan sagtens slå tændingen ud. Ej, måske. Der kan i hvert fald ske noget alvorligt. Så det synes jeg, det er rimelig mærkeligt gjort. Og jeg ved ikke om, jeg håber, Guldtuben lige tager fat i ham med døden der for kæften. Så nok om det. Så var der også en brandevakuering, og det er selvfølgelig en hver YouTuber næsten, der har lavet vlogs. Jeg har lige set, jeg har blandet her Kasper og Brohave. De har selvfølgelig været så dejlige original. Altså ikke smidt det i titlen. Gudskelov. De brugte det ikke som clickbait. Men enhver anden, så jeg mener, enhver Guldtuben-vlog i år, som der indeholder brandalarm eller noget med brand i titlen. Ikke se dem, fordi så ved man bare, der ikke er noget spændende i videoen, udover der går en freaking brandalarm, så vi godt ved, der sker. Dør vi? Der går brand i bygningen. Vi brænder ind til Royal Arena, Guldtuben. Nej. Folk, de ved godt, at folk, de kommer ind igen bagefter, så hvis det er det, der står i titlen, så er det ikke så spændende igen. Så jeg har lige reddet jer for en masse kedelige vlogs. Det er så sagt nu, hvis der er med på, at det er som en clickbait, så er det altså lidt langt. Men den her brandevakuering der, den var lidt nøjere, fordi faktisk i starten troede vi, altså problemet er lidt, den der brandalarm der, den er ikke slået til showets lydsystem. Det er Royal Arenas egen, så vi kan vel sige, at der var sygt høj lyd, fordi der afspillede sådan en nomineringsvideo, og der, den der alarm kørte vi jo godt hørt, men vi vidste ikke helt om det var en del af showet, eller hvad det var. Det mærkede jeg, tror jeg ikke værterne, de vidste, vi var lidt forvirret der, men det viste sig så at være en rigtig brandalarm. Men problemet var vel lidt, at nu tænkte jeg, at der var Kendrick Lamar-koncert for nogle uger siden, måneder siden nu, jeg ved det ikke helt. Men hvis der var en anden, der stod og scrollede op på scenen med så høj freaking lyd, så kunne man ikke høre den alarm der. Så det er lidt nervøs for, at hvis det faktisk kommer til at ske en alvorlig ting på et tidspunkt, så har overtaget lydsystemet som produktionen fra hvem der nu end spiller der, eller hvem der nu bruger salen, at de kan overtage lydsystemet og så spille derinde over, fordi deres eget lydsystem, det er simpelthen ikke højt nok. Jeg ved ikke, om det er noget, de har prøvet før. Jeg skal nok lige tage til eftertanke, at deres lydsystem skal altså ikke være et eller andet, hvor det er nærmest bare en soundbox, der står ved det inde i hjørnet, der bare sidder og spiller det. Det skal være lidt højere, det skal være gør sådan, at alt lyd i hallen bliver slukket, og det kun er ligesom deres, der bliver. Så også med priserne delt ud. Jeg er faktisk rimelig godt tilfreds med, hvordan priserne blev delt ud. Jeg synes ikke, der var nogen, hvor det er sådan mega uretfærdigt. Jeg synes ikke, hvor der er nogen, der ikke har fortjent det. Jeg synes virkelig, i år har det virkelig vist, at selvom det er popularitetskonkurrence, så har det godt nok meget at sige. Det er ikke kun subs selvfølgelig, det har også noget at sige, hvor dygtig man er. For eksempel Nicki vandt årets Rising Star, og han var næsten en af dem med mindst subscribers i den kategori, tror jeg. Næsten mindst måske, men alligevel formåede han at vinde. Det synes jeg, det er fucking fedt, fordi i forhold til det felt, han var op imod, så var han klart en af de mindre. Men
med det talent, Nicky har, og jeg stemte også selvfølgelig selv på ham, så synes jeg fandme, at han har fortjent. Også Footy, han var jo heller ikke den største vlog i hans kategori. Dyrlund var der også, han er dobbelt så mange. Men Footy i hans kategori, heller ikke den største. Årets Humor, Johnny Gade, han var også op mod sådan noget som Morten Mønster og Husum der. De har også dobbelt så mange følgere. Årets Visuelle Udtryk også, det var også Astrid, der vandt frem for Bohave. Bohave bliver subs. Så at sidde og kalde en popularitetskonkurrence. Jo, ja, yeah, jeg tror det er mere, det er gået ud på, hvor meget man sådan kan sige til folk, de skal stemme på en. Jeg synes i hvert fald, at priserne er blevet delt pisseretfærdigt ud, og jeg synes fandme, at det var nogle, at de har fortjent 100% dem, der har vundet. Så i forhold til priserne, der synes jeg faktisk, at de er blevet givet pisse godt ud. Der er ikke nogen, hvor den bare sådan har været en eller anden, der bare lige er populær og sådan noget. Jeg synes virkelig, at de er givet godt ud i år. Så props til Guldtun for det, eller props til jer, fordi det er faktisk jer, der har stemt. Så props til jer. I fandme gjort det godt. Så vil jeg også gerne snakke om min nominering, fordi jeg blev nomineret til Årets Gamer, hvilket er lidt mere crazy, end jeg blev en fucking anden plads. Årets Gamer. Ikke regnet med at blive nomineret i den kategori. Og jeg så også bliver nummer 2 i den kategori, mand. Hvad fuck sker der, mand? Det er vildt. Tak for det. Fornøjelse. Det var godt nok Madsen, der vandt i går. Men guys, vi konkluderer bare, at næste år, jeg skal lige have... Den skal lige fixes. Sixpack, tak. Ja. Så har mig og Madsen også aftalt at lave en duo session i Solarium på et tidspunkt. Så det skal også gøres. Og så tror jeg, vi har nogle gode chancer næste år. Det var vildt. Andenpladsen til Årets Gamer. Much thanks to you guys who voted. Fandme en fornøjelse, mand. Og altså, igen, var jeg ikke den mindste i det felt? Jo, Cashew, de var der også. Men i forhold til YouTube subs, så var den anden mindste. Så en anden plads, det er fandme i år, mand. Tak for det, guys. I fandme for vildt. Og bare nomineringen af Årets Gamer, det er jeg faktisk endnu mere glad for, fordi det viser også bare, at I faktisk sætter pris på det arbejde, jeg laver. For jeg satte ikke engang så meget pris på det selv, fordi jeg vidste egentlig ikke, jeg havde potentiale til at være Årets Gamer. Men det synes I, og det er jeg sygt glad for. Så tak for det, guys. Og kvinder, der er nogle kvinder, der ser med, jeg ved ikke lige helt. Så ja, jeg beklager, der ikke er så meget godt at se på, men altså, ja, jeg har en pink trøje i baggrunden, så der er lidt feminin på, jeg ligner også en lesbisk, så ja. Men i hvert fald har vi også noget andet, fordi da jeg tabt, da Madsen vandt over skema, ikke? Så lige før, så kunne de se Husum, han var lidt glad, fordi det kunne være, han tænkte bare, my dude, take it boy, så han lidt glad ud, så selvfølgelig så, ja, altså vandt Madsen, det var også fint nok, men det er sjovt, det er, at kæresten, hvad, hallo? Hvem sagde det? Nej, i hvert fald så Christine, hun ja, der. Jeg ved ikke om produktionen, de har haft det lidt sjovt, fordi at de tænkte at kamera, fordi jeg så at de havde sådan ting med hvem der sådan skulle optages på, og de har lige valgt at optage på Christine lige efter at jeg blev en anden plads. Jeg ved ikke lige helt, hvordan den er, hvorfor den er korrigeret der, men altså, som I kan se, så Christine, hun er rigtig glad. For jeg er ikke vandt. Så ja, jeg synes bare, det skulle med, for det var lidt sjovt. Men i hvert fald, så var der mit outfit, og det er der nogen, der har været lidt sur over, og der er nogen, der har været lidt, wow, nice beklædning. Jeg tænkte lidt, at I kender mig, jeg er ikke casual guy, så jeg gad ikke at møde op i et jakkesæt, fordi jeg tænkte ikke, det var lige så sjovt. Så det, jeg valgte at møde op i, det var en fin lille... Det var en fin lille kasket, og med en trøje, som jeg lige kan se her. Som I kan se her, så er der den her trøje her, og så tænker jeg nok, Jax, er du også sprunget ud nu? Og nej, det venter jeg med at gøre til næste år, fordi så kan det være, at jeg vinder noget. Men i hvert fald, så har jeg den her på, og nej, jeg er ikke bøs, fordi jeg har den på, og det er der heller ikke noget galt med. Men der er noget andet med den. Men ja, så I som, at jeg havde mine, også de her bukser på, der ligesom matcher med den her, så det er så lidt lidt ud. Så havde lige nogle grønne flares på, og det var very nice Converse. Det jeg godt vil fortælle jer den her video, jeg lige slutte af på, fordi der er faktisk noget med den her trøje her, fordi som I nok ser den, så er det okay, Jax han støtter Pride, han er en der godt vil have lighed og det der, han har ikke noget mod homoseksuelle og det ene og det andet, han støtter at et frit Danmark, hvor man kan være som man vil, ja, det gør jeg egentlig også, men der er lige twist med den her, og nu er det jo ligesom med at slutte videoen af for ligesom at gøre nogen stolt her. Papa Kobe, den er til dig. Jeg skal lige forklare det her, fordi at det oprindelige logo, det er det her. Og det er White Pride Worldwide, hvilket er en nynazistisk bevægelse, som kun vil have hvide mennesker, ingen homoseksuelle. Og så derfor laver man en trøje, hvor der er homoseksualitet på. Ja tak! Ej, faktisk så er det fordi, at det er lidt selvmodsigende, så ligesom have sådan en nynazistisk no-gays-ting. Og så har man så sådan en her, hvor man ligesom laver regnbue ind over. Så jeg synes egentlig bare, at det var grineren budskaber, lidt edgy budskaber for jer. Og selvfølgelig skulle det ikke lige sidste guldtube, hvad jeg faktisk havde et nynazistisk logo på. Men guys, be free, we live in Denmark, that's nice. Guldtuben var lækkert, vi ses.
i min næste video. Jeg håber, I nåede den her også, og I var glade for mit indblik i det. Og der, jeg har ikke lige optaget mit ordentligt kamera, fordi jeg har været i København i dag. Mine venner har min andet kamera, og så ja. Jeg håber stadig, I nåede den. Det var en sjov. Sejr.